Man's anus is leaked like this. Hey, sick heil. Jeg kunne godt tænke mig sådan en rigtig storbarmet kvinde ude fra Vesterhavet. Jeg har taget jeres havenisse. Hvis I vil have den igen, så kan vi godt forhandle om det. Og hvis I vil have den igen, så skal der 10.000 kroner på bordet. Så jeg synes, du skulle se at komme herud med de 10.000 kroner. Jeg har en nissefar her under armen. Og hvis du bare gør, som jeg siger, er der ingen, der kommer til skade. Jeg tror nok, at vi er interesseret i at beholde alle sine små nissefingre. Ikke også. Så synes jeg nok, du skulle se, at på fingeren ud og komme ud og hente nissefar her. Så ellers så kan jeg jo ikke svare på, hvad der sker med ham. Du tager ikke pusten på mig. Jeg har hugget en nisse nede fra dig. Jeg klipper en finger af ham. En i minuttet. Og så må vi jo se, hvor meget der bliver tilbage af ham. Det kan jo være, at jeg også begynder at komme nissehunden ned i syrebad, ikke? Hallo?